Hanegal har indgået et klimapartnerskab med SE Big Blue, der rejser landbaserede vindmøller, som klimapartnerne kan aftage strøm fra. Vi har faktisk i flere år kigget efter nogle muligheder for at gøre noget på energiområdet, hvor vi så kunne være med til at faktisk skabe reelt ny vedvarende energi. Det har ikke rigtig været muligt før. Der har man bare kunne koble sig op på det eksisterende net, og så betale noget mere for noget allerede eksisterende elstrøm. Så det nye for os, det var, da vi så Big Blues koncept, hvor man reelt kan være med til at bygge en ny mølle og få strøm herfra. Så slog vi til. Det er så vigtigt, fordi at hvis vi skal drive den omstilling til et grønnere energisystem med mere vedvarende energi, så har vi brug for flere spillere herunder virksomhederne til at medvirke i projekterne. Det er en god idé med det her partnerskab, fordi vi som lille fødevarevirksomhed har ikke selv muligheder for at bygge en stor, flot, effektiv mølle som den her. Og det er fint, at SE Big Blue står bag. Og vi så også andre virksomheder, der kan være med under den samme hat. Med klimapartnerskabet er Hanegal med til at drive en hurtigere omstilling til vedvarende energi og nå regeringens mål om omlægning af det samlede energiforbrug til 100% vedvarende energi i 2050. Vi vil gerne være med til at skabe noget bæredygtighed. Og det som et af grundlagene for hele virksomheden, sådan har været i alle årene, det er at være med til at forandre til det bedre.